de der kejler ind til, kommer over til, hvor der er to kejler. Der skal vi ind om. Så vi kan være ud, og så når vi kan se den kejl, så strækker vi armene og kommer ud ved kantstenen, ikke? Og så sigter op efter det næste sving. Ikke? Så starter du, er du klar? Wow.